ledelsespresset, som jeg som leder kan stå overfor, kunne være for eksempel de her samfundsmæssige krav, som spiller ind udefra. Det her med, at inklusionsbørnene kommer, og der er de her samfundsmæssige krav om, at de skal have flere undervisningstimer, de skal have ekstra hjælp, og samtidig med, at med det, så kommer der også de her praktiske pres, der ligger ovenpå. Det her med, at der kan være det manglende personale, der kan være manglende ressourcer for, at de her børn her, de ligesom får mest muligt ud af det, de gerne vil. Og de her krav her, og det her pres her, der kommer hjem selvfølgelig, så vil børnenes forældre også have, altså de andre børn, inklusionsbørnene og inklusionsbørnenes forældre, vil jo ligesom gå ind og have nogle forventninger til, hvordan og ledes med deres børn, og hvor meget der skal lægges i det. Og det vil simpelthen ikke være muligt at tilfredsstille dem alle. Men jeg har lidt teori, vi kan putte på i forhold til at sige, jamen altså, det handler om at finde en ledelsesstil, som gør det muligt over for organisationen, i sådan en situation her, hvor 3 inklusionsbørn skal inkluderes, og overveje, om der er en rigtig ledelsesstil. Helt principielt så siger Hersey og Blanchard, at det er der ikke. De siger grundlæggende, at det handler omkring, hvordan den enkelte medarbejders readiness ser ud. Det her med at gå ind på at kigge, hvor klar er de til at løfte opgaven, hvor klar er de til at tage den selv. Og så handler det egentlig om for mig, at jeg skal gå ind og vurdere det, og tilpasse min ledelsesstil over for den enkelte ansatte, for at få mest muligt ud af min ansatte. Helt principielt så tager vi fat i, Path Goal Theory på det her punkt her, hvor jeg som leder jo egentlig igen får til opgave at gøre det mest muligt for mine ansatte at nå deres mål, og ligesom gøre vejen så tydelig som muligt. Og derfor inddrager jeg netop den her situationsbestemte ledelse og tilpasser min adfærd til, hvad medarbejderen har brug for. Og helt overordnet set, så er der 4 ledelsesstile i Path Goal Theory, som jeg kan inddrage. Der er den direktive ledelse, den støttende ledelse, den præstationsorienterede ledelse, og så er der den deltagende ledelse. I forhold til opgave 2, så for at kunne skabe et nyt team på bedst mulig vis, så vil jeg starte med at undersøge, hvordan den eksisterende kultur har været hidtil. Det vil jeg gøre igennem artefakter, altså de her synlige symboler, så gør det igennem værdier og de grundlæggende antagelser. De her faktorer, de er med til at udgøre kernen af kulturen, men er også meget svære at ændre på. Så jeg vil helt sikkert udnytte nogle af de dele, der er i den eksisterende kultur. Derved så er medarbejderne også nemmere ved at forholde sig til den her nye teamorganisation, hvis der opstår nogle velkendte elementer. Hvis der bliver nyansat medarbejdere i forbindelse med den her teamorganisation, jamen så vil jeg indføre nogle onboarding-programmer eller mentorskab for de nye medarbejdere, så de ligesom får de her værdier og normer i virksomheden ind under huden med det samme. Overordnet så vil jeg følge en organisk struktur, fordi det fungerer godt, når der er behov for fleksibilitet og en hurtig tilpasning. En organisk struktur, den indebærer blandt andet decentralisering, hvilket stemmer godt overens med den her The Danish Model, hvor beslutninger de sjældent tages unilateralt, men de i stedet bliver taget igennem forhandling og dialog. Dermed så får medarbejderne mere engagement, i og med at de bliver mere inkluderet og tager mere ejerskab over hele processen. Nogle af de ting, der definerer en stærk organisationskultur, det er gennemsigtighed, tillid, samarbejde, psykologisk tryghed og åben dialog. Og for at fremme de her elementer, så vil jeg arbejde med en dialogbaseret og inkluderende ledelsesstil. Her bliver det blandt andet, vil jeg skabe plads til faglig sparring, refleksion og fælles målsætning. Det er med til at understøtte både trivsel i virksomheden, men også effektivitet i det her nye team. Forandringsprocesser i en organisation, det bliver ofte mødt med modstand. Så for at imødekomme den her modstand, så vil jeg inddrage medarbejderne tidligt i processen og være meget tydelig og klar i min kommunikation om, hvor formål, forventninger og proces, hvor det forklares grundigt til medarbejderne. Til dette så vil jeg skabe rum for løbende feedback og for refleksion, så medarbejderne også føler sig inddraget i det. Med en punchy-strategi i en kommune er, hvor at ledelsen de forsøger at håndtere en hel masse urealistiske krav om at skabe mere effektivitet, uden at have de tilstrækkelige ressourcer. Punchy stammer fra det finansielle, en finansiel svindelmetode, hvor man dækker gammel gæld med nye lån, og det er så bare overført til en ledelsesmæssig struktur i stedet for. Det egentlig går ud på, er, at ledelsen de accepterer og lover opgaver og servicekrav, som egentlig overstiger de faktiske ressourcer, vi har til rådighed. Den gæld,
man så får, det bliver så skjult, for eksempel ved, at man lægger pres på sine medarbejdere, og de forsøger så at leve op til de her krav her. Og man individualiserer også det ansvar, og så ens medarbejdere, de føler sig også alene, og de føler sig presset med den her byrde, der kommer fra ledelsen om, at vi skal opnå de her helt urealistiske krav. En Ponzi-strategi kan have betydelige konsekvenser for arbejdskulturen i kommunen, både positivt og negativt, afhængig af, hvordan den praktiseres. Hvis man kigger på de negative konsekvenser, så kan det føre til stress og overbelastning. Medarbejderne kan altså opleve et konstant pres for at levere hurtige resultater, hvilket kan føre til stress og lav trivsel. Der er også mere fokus på de kortsigtede løsninger, hvilket kan skabe en reaktiv arbejdskultur, hvor de mangler tid til strategisk planlægning og udvikling. Det kan også demotivere medarbejderne og skabe lav tillid i organisationen eller kommunen, hvis medarbejderne oplever, at ressourcerne flyttes væk fra deres kerneopgave til projektet uden langsigtet værdi, så kan det føre til frustrationer og lavere arbejdsmoral. Det er også en manglende gennemsigtighed i beslutningsprocessen, der kan skade tilliden mellem ledelse og medarbejderne. Hvis man kigger på de positive konsekvenser ved at etablere den her Ponzi-strategi, så opnår man hurtige resultater. På kort sigt kan strategien skabe synlige forbedringer eller resultater, som kan tilfredsstille borgere og politikere for eksempel. I forhold til tilpasningsevne, så er strategien også god til at vise kommunens evne til at reagere hurtigt på akutte behov, hvilket kan være vigtigt i for eksempel en krisesituation. For at undgå de her negative konsekvenser ved at etablere en Ponzi-strategi og opnå en sund arbejdskultur, vil det være en fordel at ligesom skabe den her gennemsigtighed, have mere fokus på medarbejdertrivslen, måske implementere tiltag som stresshåndtering eller feedbackmøder for at støtte medarbejderne, og så også at engagere medarbejderne og bruge inkluderende ledelse og dialog for at sikre, at medarbejderne føler sig hørt og føler sig motiveret selv under pres.